Er du træt af ikke at kunne nå de ting, som står i dit hjørneskab? Så har vi løsningen på dit problem. Se i øvrigt på vores webshop de mange muligheder i udtrækningssystemer, vi har at tilbyde. Start med at fjerne lårene og eventuelle hængsler i dit gamle skab. Du henter de to hylder og bærestangen. Du sætter stangen gennem hylden og får sat det hele ind i skabet. Sørg for, at der er ens afstand til skabets sider. Du markerer nu med en blyant, hvor foden til stangen skal stå. Tag det hele ud igen og sæt foden ind igen uden hylder. Du skruer foden fast til bundpladen ud fra dine mål. Du sætter begge hylder ind over stangen og ned i den højde, du ønsker. Bemærk, at vores bøsninger er lavet af nylon og dermed meget, meget stærke. Der er variabel højde på stangen, så du kan sætte hylderne i flere højder. Dit hjørneskab er nu færdigt. Fra et sted, hvor du skulle være et slange menneske for at nå dine ting, til en handy løsning med en hylde med fast bund, nem at rengøre, og du kan frem for alt nå dine ting.